board. Så har jeg også det til forår bag på mine objektiver. Der er stadig ikke den skærm på, jeg har ventet i snart halvanden måned på. Tis. Lige nu der er jeg ved at pakke alle nogle ting og sådan noget. Ikke alle ting, nogle ting. Noget tøj, ekstra tøj og nogle blæger og sådan noget. Fordi at min mor hun kommer hjem fra arbejde, så kører vi over til min mormor og morfar. Rejas, oldemor og oldefar. Sjovt nok. Så ja, det er lige i gang med at gøre klar. Der skal noget tandbørst med og sådan noget nok. Så det finder vi ud af. Vi får i hvert fald pakket nu. Så er vi på den igen. Super. Så vi kom hjem. Det har været stille og roligt. Vi har hygget. Der er ikke sket det vilde. Fuck, jeg er træt, mand. Jeg har ikke lavet noget som helst fysisk kort. Hvornår gør jeg nogensinde det? Freja, hun er gået kold nu. Hun er lige en time ekstra op, end hun plejer. Så hun var træt, da vi kom hjem. Hun gik direkte kold. Klokken den er 12:02. Jeg vil slutte vloggen her. Jeg har ikke lavet noget, der har været sådan særligt med at filme. Vi ses i morgen. Hvor vi ikke skal have noget som sådan. Jeg skal op og returnere en ting, jeg har købt. Ikke stativ, hvis det er det, I tror. Det er tripoden. Den gorillapod, jeg havde. For endnu er der et års garanti på. Jeg vil lige gå op og se, om man så... Og man bare får en ny. Jeg gider ikke rigtig at gorilla på det, men altså, hvis jeg bare får en ny, så fuck det, så får jeg en ny, der virker igen. Og hvis jeg ikke gør så... Altså, hvis jeg ikke... Altså, jeg vil hellere have pengene igen egentlig, men det tror jeg ikke, jeg får. Jeg vil bare sige tak, fordi I så med. Og så ses vi i morgen til en lidt mere spændende vlog. Der kommer i hvert fald til at være lidt længere. Men vi har haft en hyggelig dag, og vi ses i morgen alle sammen, ikke? Hej hej.